Okay, endnu et super indslag her. Vi har tumlingen på banen. Og det glæder vi os til. Jeg synes faktisk bare, at vi skal sætte den i gang, for den er jo ivrig. Har I rodet lidt med det? Vi har ikke ændret noget. Det at ændre ting uden at teste, det har vi erfaringer for efter mange år i Robocop, det er en meget, meget skidt idé. Medmindre man har en meget præcis idé om, hvad der går galt. Og det, der går galt her, det er, at den går i sving. Det har vi ikke tid til at teste om. Så vi håber, at den ikke gør det denne gang. Og så kan man sige, på den anden side, vi får nøjagtigt samme antal point ved at køre i mål. Fordi vi tager den røde kort, når vi kører videre hen ad stregen. Så resultatmæssigt får det ikke noget at sige, men de vil selvfølgelig meget, meget gerne køre i mål hen. Jamen, vi tog jo... sidste gang tog vi et point, så vi kan ikke på rejse. Det er en sand aksis. Og så er det, vi skal passe lidt på den. Det er balancekunst, når det er bedst. Tillykke.